så er det blevet tid til kommentarsbordet på det sidste afsnit af Aktion. Og det her, det er jo altså afsnittet, hvor det hele kulminerer, og det hele går mok. Det er også afsnittet, hvor vi har verdens mest åbne slutning. Og øh, det skal vi nok komme ind på, hvad det er for noget. Altså, jeg har gået og diskuteret meget med mig selv om, hvad der egentlig skulle ske, hvad slutningen skulle være, og hvad der skulle ske med Vladimir. Fordi det oprindelige øhm den oprindelige historie, der, som jeg begyndte på for øh, 13 år siden. Faktisk 14 år nu, mens jeg indtaler det her. Så, øh, så var det meningen, at Vladimir, han skulle være død ved at bekæmpe politiet og blive genhullet af politiet. Mens han skød en masse drømmer, og så skulle de også gennemholde ham, og så skulle han falde om. der er fuldstændig fuld af skudhuller og blod og sådan noget. Men jeg endte med at holde helt vildt meget af den her karakter. Jeg synes virkelig, at Vladimir han er så sej og så sjov at spille, at jeg kunne simpelthen ikke få mig selv til at til at have Vladimir. Han skulle dø. Så, øhm Men på den anden side, så vidste jeg heller ikke, om han skulle øh, overleve. Så, og så var det endt med at lave den her i stedet for øhm, ambivalente slutning. Den her åbne slutning, hvor vi ikke helt ved, hvad der kommer til at ske. Ja, jeg håber, I har set afsnittet øh, uden kommentarer på, for ellers er jeg i gang med at spoile det hele nu. Men i hvert fald, så... Så var det min tanke med den her serie, at den, den skulle have den her åbne slutning. Fordi at jeg synes bare, at det fungerer så godt det her med alt det her, som Vladimir han har arbejdet hen imod. Det er at nedbryde vores samfund. Og så står han over for patienten her. Og den eneste måde, at patienten kan få lov til at nakke Vladimir på, det er ved at bryde ud af det samfund, som han er med til at opretholde. Så øhm, man kan faktisk diskutere med sig selv, om, øh, om Vladimir planlagde det her fra starten af var det meningen at patienten øh, han skulle slippe løs. Vi ser jo at patienten han kommer lige her om lidt bag ved Vladimir. Og øh, og skal jeg være ærlig, så er jeg ikke selv helt 100% sikker på om, øh, om det var hans mening at patienten skulle slippe løs øh, så han kunne lave den her konfrontation med ham til sidst, men øh, eller om, om Vladimir bare winger den. Øh, men det tror jeg ikke han gør. Jeg tror at jeg tror at det var planlagt. Øh, det Vladimir gang i her, for næsten alt hvad han laver er planlagt. Eller så han bare vanvittigt god til at improvisere. Her der står Vladimir også altså lige at rambler en del her. Og det er her, hvor jeg rigtig for begynder at connecte de her øh, af mine film, netop fordi jeg står og fortæller om den her pistol, at den har hørt til både øh, både øh, Glygman, Lejemorderen og den har hørt til øh, Rockerkongen, som Asser i øvrigt selv spillede. Altså Asser, der begynder at slå mig ned nu her. Det er meget at Jeg klipper lige her, fordi at, øh, så har jeg lagt en masse af de her slaglyde ind, fordi faktisk så slår Asser mig ikke så meget. Men netop, når jeg klipper væk, så, så lyder det ekstra voldsomt. Så får vi ekstra mange slag ind. Bemærk, hvor fedtet mit hår er her. Jeg har ikke været bade i flere dage, da vi lavede det her. Så, nu begynder vi at dræbe gisler. Og det er også her, vi får etableret, hvor hurtig Nikki er. Så hun kaster med knive, og hun kan undvise skud og sådan noget. Og så siger hun bare ingenting. Jeg er helt vild med den der øh, karakter, Nikki. Jeg synes, hun er så sej. Øhm, og igen, så synes jeg bare, at... Øh, at vi har passet sindssygt godt til rollen. Bemærk, det her det er, så, det er jo sådan stand ind. Det er her, der er Vivi, hun stikker ikke nogen ned i det her shot. Der er ikke nogen, da vi filmede det, fordi det var kun Nikki og mig, og jeg holder kameraet. Så, øhm, så Vivi, hun, hun lader bare som hun stikker en ned her. Og igen, der kan vi se mit dejlige fedtede hår. Og det er helt bevidst, at jeg synes, at det passede rigtig godt til Vladimir, hvis han ikke virkede så vasket. Så man kan også se, at jeg har lidt måne i nakken, og det synes jeg igen også fungerer sindssygt godt til, til Vladimir-rollen. Så det kan være, at jeg skal begynde bare at spille skurk fremover. Så. Nå, og så her. Der er det så desværre, at vi har en Nikis endeligt. Øh, og det er over mig altså også lidt desværre, at, øh, at hun måtte dø. Øh, det passer mig ikke så godt, for jeg synes, det var en helt vildt fed karakter, men, men for historiens skyld, så synes jeg, det giver mere mening, at, øh, at hun skulle, skulle ryge. Og Vladimir, han er også lidt kold på det punkt der. Eller, han skyder jo godt nok nu her, men, øh, men han griner jo, mens han gør det. Øh. Der burde jo egentlig komme nogle skudhuller bag betjenten her, men, øh, men det kunne jeg altså ikke lige lave. Jeg kunne ikke lige lave huller i min forældres lade, synes jeg. Så til gengæld, så får vi her skudt vores, øh, vores fine øh, politiker, Og han har virkelig fortjent det. Og det kan jeg virkelig godt lide det her med, Vladimir fuldstændig uprovokeret bare skyder politikeren. Han har egentlig ikke gjort noget politikeren, men han, synes bare, han, han fortjente bare at dø, så han blev bare sådan skudt lidt random. Til gengæld, så lader Vladimir jo så øh, betjenten befri øh, journalisten. Eller også så er det med vilje. Han er jo leveretør for ammunition, så... Øh, men altså, han har hele tiden tænkt sig, at journalisten skal overleve, fordi hun skal viderebringe hans budskab. Ikke mindst, når nu får det her standoff om lidt med, patienten, øh, hvor patienten har muligheden for at slå ham ihjel. Hvis patienten, han dræber øh, Vladimir, så er det meningen, at journalisten ligesom skal føre hans, øh, hans budskab videre. Så. Åh, ja, der har jeg lige været ude og filme midt i København. Det er det eneste, der er filmet uden for øh, laden her. Det er, jeg var lige en tur ind i København og filme lidt mærke, at jeg måtte lige skrive politi op for oven der, fordi at det var ikke helt tydeligt, synes jeg, at det her det var Københavns øh, politihovedkvarter, hvor de andre øh, shots er rimelig tydelige, at vi har med Lovskaland Bygge, og vi har Catalyst Media, og vi har, øh, og vi har øh, hvad hedder det, selvfølgelig Christiansborg, så, men jeg måtte lige skrive politi <laughs> på politiets hovedkvarter, fordi jeg var så bange for, at man ikke kunne se det. Øh, man skulle vide det ret tydeligt, før man, øh, før man kan regne ud af det, hvad det Så ja, og nu skal jeg så til at springe det hele i luften. Alt det her det er selvfølgelig lavet digitalt. Men jeg synes, at det, jeg synes, det er blevet okay. Men jeg var meget nervøs for om det her kom til at se ordentligt ud, men øh, det er også derfor, at vi klipper meget hurtigt væk fra det. Øh, men øh, jeg synes, jeg, jeg slapper okay væk fra med at lave de her eksplosioner. Så nu har vi så den her standoff. Nu får betjenten simpelthen muligheden for at tage beslutningen for, hvad der skal være af skæbne. Betjenten, han er jo i bund og grund en god fyr, der prøver at gøre loven. Og prøver at håndhæve loven. Men Vladimir, han har slået så mange mennesker ihjel nu, at han fortjener at dø. Det vil, er der nok mange, der ville tænke i hvert fald. Efter han har lavet det her store angreb ind i byen, hvor han har sprunget så mange mennesker i luften. Men, øh, men kan betjenten gøre det? Det er jo det, der er det store spørgsmål. Og det er det, jeg tænkte, at der skulle simpelthen være en åben slutning på fordi at øh, hele det her øh, inde i laden her, eller hele det her inde i parkhuset, det har jo bare været en lille demonstration, men Vladimir har filmet det hele, så på den måde, så øh, vil det stadigvæk komme ud af alt det, han har lavet. Så hvis Vladimir skulle dø, så er det okay, fordi han får stadigvæk sit budskab ud. Han har sikkert nogle hacker og kørende, der sørger for, at, at det hele kommer ud på en masse hjemmesider og sådan noget. Og derudover, så har han jo journalisten, som vi kan se her slået i baggrunden, øhm som han også håber på vil være med til at viderebringe hans, øh, hans budskab. Og det er altså derfor, jeg besluttede mig for at have den her sindssygt åbne slutning, fordi at hvad øh, skal der måske med Vladimir? For man kan sige, hvis betjenten han skyder Vladimir, så vinder Vladimir i og med, at han får betjenten til at bryde ud af samfundet. Hvis betjenten han øh, lader være med at skyde Vladimir, så har han Vladimir stadigvæk journalisten til at sprede hans budskab det har han også som dør, men på samtidig så viser Vladimir også at patienten han er en svans så at sige og at, at, at hans samfund ikke holder. Så så det er virkelig den mest åbne slutning jeg nogensinde har lavet til en film det her. Og normalt så hader jeg selv åbne slutninger, men lige præcis fordi det hele er sådan et, et det det er et svar som man nærmest selv skal give sig, altså seeren selv skal tage, hvad der er det rigtige at gøre. Så lige i det her tilfælde, der, der synes jeg, en åben giver mening. Men øh, jeg kan da også godt give svaret på, hvad det rigtige er, der sker. Fordi at, øh, jeg, kan, jeg, vil lige til mig her og afsløre, at jeg faktisk har været ude og filme en ny film med Vladimir. Jeg går simpelthen ikke lade den karakter være. Og jeg elsker at spille ham, og det var lige så sjovt at spille ham igen. Så ja, yeah. der kommer en... Øh, der kommer en ny film med Vladimir, og øh, han får en ny modstander, Filmen hedder Blad vs. Vali.